Ytringsfrihed er en menneskeret og et ord, vi alle sammen kender. Men betyder ytringsfriheden, at vi er frie til at ytre os om alt det, vi vil, og på den måde, vi vil? Spørgsmålet om, hvad man må sige, er endnu engang blevet et debatemne med ham her. Rasmus Paludan, YouTuber og stifter af Stram Kurs. Der er nogen, der mener, at vi ikke må ytre os, hvor vi vil i riget, fordi dem, der bor der, ikke kan lide det, vi ytrer os om. Men Paludans provokationer, da mands egne ord er i ytringsfrihedens navn, er langt fra den første eller den største sag om ytringsfrihed, vi har været vidne til. I 2005 bragte Jyllandsposten 12 satiriske tegninger af islams profet Mohammed, og Danmark befandt sig pludselig i en udenrigspolitisk krise. At en del af vores ytringsfrihed, det er brug af humor, brug af satire. Senere i 2012 blev politiet så centrum i debatten om ytringsfrihed. Da betjente tog tibetanske flag fra demonstranter under et kinesisk statsbesøg, var spørgsmålet, om staten krænkede demonstranternes ytringsfrihed. For vi har ret til at ytre os. Det står i vores allesammens grundlov fra 1849. Vi har helt grundlæggende ret til at sige lige præcis, hvad vi har lyst til. For eksempel må man godt kalde folk for fjols, grimme. Man må også gerne mobbe andre. Man må gerne bagtale folk. Man må gerne lyve, så vandet driver. Der er masser af ting, som er dårlig stil at sige, men som man gerne må sige. Det her er Jonas Christoffersen. Han er direktør for Institut for Menneskerettigheder, og han kan hjælpe os med at forstå, hvad man må og hvad man ikke må i ytringsfrihedens navn. Hvis man ikke har ytringsfrihed, så er der jo nogen, der skal bestemme, hvad man må sige og hvad man ikke må sige. Og i andre lande, der har man jo gode erfaringer, synes man, med at lukke ned for politiske modstandere og have diktaturer. Og det første, der sker, det er, at man, hvis man vil have magten, det er, at man lukker ned for alle dem, man er uenig med. Men vi har altså retten til at være uenige og sige vores mening. Og det lyder jo godt alle sammen, men der er begrænsninger. Der er den åbenlyse. Man må selvfølgelig ikke true andre, og man må ikke opfordre til at dræbe. Og man må heller ikke lave ulovlig markedsføring. Men der er andre begrænsninger for ytringsfriheden, der har skabt mere debat. Blandt andet har vi den såkaldte racismeparagraf. I den står der, at det er ulovligt at sige eller skrive noget, der truer eller håner en gruppe af mennesker på baggrund af deres hudfarve, race, etniske baggrund, religion eller seksualitet. Racismeparagrafen er blevet afprøvet i flere sager. I 2003 uddelte organisationen Hizb ut-Tahrir løbesedler, hvor jøder blev beskrevet som kujonske, bagvaskende og som folk, der dræber uskyldige. Og i 2009 udtalte manden her, Lars Hedegaard, at piger i muslimske familier bliver voldtaget af deres onkler, deres fætre eller far. Begge blev anklaget for at overtræde racismeparagrafen. En blev dømt, og en anden gik fri. Hvem tror du? Ja, svaret er, at Hizb ut-Tahrir, de blev dømt, fordi de talte negativt om en gruppe, nemlig jøder, altså personer med en bestemt religion. Det gjorde Lars Hedegaard også. Han kaldte jo muslimske mænd for voldtægtsforbrydere i virkeligheden. Men det, der var forskel, var, at Hizb ut-Tahrir gjorde det offentligt, og Lars Hedegaard gjorde det privat. Han gjorde det i køkken, hvor han troede, at det var mellem dem, han talte med, altså i en privat sammenhæng, og så er det ikke strafbart. Racismeparagrafen gælder altså i det offentlige rum, og den er en begrænsning for ytringsfriheden. Men den er med til at sikre, at vi ikke kan forfølge eller forhåne en gruppe af mennesker. Men man kan også blive dømt for injurier. Det betyder, at det er ulovligt, hvis man offentligt udtaler noget, der fornærmer en andens person ære og omdømme. Det vil for eksempel normalt være injurierende at kalde folk for lystløgner, fordi det er jo nedsættende og fornærmende at blive kaldt en løgner. Men der er som altid undtagelser i den her slags sager. I starten af 00'erne havde en person netop kaldt den anden for lystløgner. Men personen blev frifundet, fordi ham, der var blev kaldt for lystløgner, han havde faktisk indrømmet at have begået for eksempel et bedrageri, som jo handler om at snyde andre. Så det er altså okay at kalde nogen lystløgner, hvis de rent faktisk er det. Det er jo helt urimeligt, at alle, der har begået dokumentfalsk i hele landet, du kan blive betegnet som lystløgner. Men man må ikke beskylde folk for noget nedsættende, som de ikke har gjort. Det er nemlig en ærekrænkelse. Men hvis man ikke må ytre noget, der fornærmer en anden persons omdømme, og man ikke må true eller håne en gruppe af mennesker på baggrund af deres hudfarve, etnicitet, seksualitet eller religion, må man så eksempelvis godt sætte ild til en bibel eller til Koranen. Altså, det er jo ikke rigtigt, at jeg har brændt nogen koran af. Det har jeg aldrig gjort. Man må gerne brænde Koranen eller Bibelen af, fordi blasfemiparagraffen blev afskaffet i 2017. I den stod der, at man ikke må krænke Gud eller noget, der er helligt. Men når nu den er væk, kan man altså ikke blive dømt for at krænke religioner. Den situation, vi har i Danmark i dag, er, at man som udgangspunkt gerne må tilsvine for eksempel Koranen, men man må ikke gøre det, hvis man samtidig håner en gruppe personer, altså muslimer. Og den grænsedragning kan være svær at forstå, men i dag er udgangspunktet, at man må gerne tilsvine islam ved at tilsvine Koranen. Det er ikke i sig selv strafbart længere.
Men selvom der er en masse ting, som vi gerne må rent juridisk, så er det jo ikke ens betydende med, at dine venner synes, at det du siger eller gør er fedt. Nu udnytter jeg min ytringsfrihed til at sige, at jeg håber, du kunne lide den her video. Tryk abonner, hvis du vil se mere, og husk den gode tone i kommentarfeltet.